Nå, men Pia, det er egentlig stadig lidt hemmeligt det her. Mm. Men der er blevet stået en stilling op ude på arbejdet, som jeg har søgt. Ej, Pia, nu I siger, nu du siger hemmeligt, ikke også? Ja. Men ved I, hvad Christen går og laver? Nej. Nej, okay. Ej, så kan jeg ikke sige det. Hvad laver Christen? Nej, så er det lige meget, fordi jeg har lovet ikke at sige det videre. Nå, jeg har ikke lyst til at sladre, det er så dårlig stil af mig. Ja, fair nok. Men den her stilling. Okay, men I lover ikke at sige det videre. Mm. Ja. Nej, jeg siger ikke at sige det nu. Okay, ikke for at sladre. Nej. Men Christen, han knaller vist rimelig meget udenom. What? Hvad gør han? Mm. Og ikke for at sige for meget, men det er min vis Mette, hvis det siger noget. Altså Mette Lind? Nej, ikke Mette Lind. Hun skal det pisse grim. Det er Mette Kær. Nå, for fra Ruk. Okay. Ja, Michaels eks. Men I siger det ikke. Nej, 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 nej. Nej, var det vildt. Nå, men stilling, ikke? Michael, som by the way er kæreste min på 45 år nu. Så vi fortsætter. Han var sgu da gay. Ja, det er rigtigt. Han gav Kenneth et blowjob, dengang vi blev studenter. Men nu er han bare til gamle damer og sygeløster. Ej, hvor sindssygt. Ja, og ludoman har jeg hørt en lille fugl synge om. Men I siger det ikke videre. Mm-hmm. Det kom ikke fra mig. Ja. Hvad er han? Altså, jeg ville ikke engang kunne genfortælle det her. Mm-hmm. Ludoman? Ja. Tror du, det var for sjovt, at han pludselig ikke gad at bo i byen mere? Eller han pludselig blev nødt til at sige sit job op. Eller pludselig ikke havde nogen kæreste. Han blev sgu da hjemløs. Okay. Ej, var det sindssygt. Ja. Men helt ærligt, I lover ikke at sige det videre. Ej, nej, det skal man have respekt for, ikke? Jo. Fordi jeg gider ikke at være sådan en sladderkælling. Det står jeg virkelig godt. Men det er du.